Titian arbejdede tit på den måde, at han ikke startede med at lave en fortegning. I stedet for, så begyndte han tit med at male en rå skitse på lærredet og lagde så farvelag ovenpå, efterhånden som han nærmede sig det endelige udtryk. Og det vil sige, at hans komposition var ikke altid fastlagt fra starten. Prøver fra det her maleri har vist, at der er flere farvelag ovenpå hinanden, og det svarer meget godt til den beskrivelse af hans måde at arbejde på. Vi kan for eksempel se, at brakken, i stedet for at være sort, har først været malet rød. Og vi kan også på et røntgenbillede se, at der er mange andre ændringer, som er foretaget undervejs. Det gør, at røntgenoptagelsen ikke er særlig veldefineret på den måde, at det ikke er så nemt at se motivet. Men det er et meget godt udtryk for den malemåde, hvor Titian efterhånden har improviseret sig frem til det endelige resultat. Vi ved fra flere beskrivelser, at han også godt kunne finde på at bruge fingrene til at male med. Og hele den her frie måde at arbejde på er noget helt andet end den meget systematiserede arbejdsmetode, som vi for eksempel finder hos Cranach og kan se i hans billede af melankoli.